Velkommen til denne yoga nidra. Læg dig ned på ryggen i shavasana, hvilestillingen. Og når du ligger her, så lad kroppen ligge helt lige fra toppen af hovedet og helt ned til tæerne. Lad fødderne falde lidt ud til hver side. Og læg dine arme lidt ud fra kroppen og vend håndfladerne opad. Juster alt. Din krop, din position og dit tøj, indtil du er helt tilpas, som du ligger her. Under yoga nidra bør der ikke være nogen fysisk bevægelse af kroppen. Du ligger helt stille. Luk dine øjne og hold dem lukkede, indtil du bliver bedt om at åbne dem igen. Tag en dyb indånding, og når du ånder ud, giver du slip på dagens bekymringer, tanker, følelser. Nu forestil dig, at du indånder ro, afslappethed og nærvær. Dette øjeblik, denne yoga nidra, er din tid. Nu, din pause. I yoga nidra skal du forsøge at holde dig vågen. Sig nu til dig selv: jeg vil ikke sove. Jeg holder mig vågen igennem hele yoga nidra. Under yoga nidra vil du lytte og være bevidst. Følg blot min stemme med fuld opmærksomhed, uden at være analyserende. Oplever du, at der kommer tanker til at forstyrre dig fra tid til anden, så lad dem passere og flyt din opmærksomhed tilbage til min stemme. Forestil dig dine tanker som skyer på himlen, der bare passerer forbi. Tillad dig selv at blive helt stille og rolig og oplev stilhed. Mærk roen i kroppen. Og mærk, hvordan din krop bliver tungere og tungere. Hvordan kroppen bliver varmere og varmere. Mærk nu den indre afslapning i hele kroppen. Hele kroppen er i fuldkommen ro, som du ligger her. Bring nu din bevidsthed til toppen af hovedet og hele vejen ned til fødderne. Fuldstændig ro, stilhed og fuldstændig opmærksomhed på hele kroppen. På hele kroppen. Hele kroppen. Gentag for dig selv: jeg er vågen. Jeg laver yoga nidra. Jeg er vågen. Jeg laver yoga nidra. Du skal nu plante et lille frø i din bevidsthed. En intention, også kaldet en sankalpa. Gentag nu følgende sætning, som er din intention, din sankalpa, 3 gange for dig selv. Jeg er rolig.
afslappet og trækker vejret dybt. Jeg er rolig, afslappet og trækker vejret dybt. Jeg er rolig, afslappet og trækker vejret dybt. Den intention, du sætter under Yoga Nidra, vil altid blive opfyldt. Vi begynder nu med en rotation af din bevidsthed ved at flytte opmærksomheden gennem de forskellige dele af kroppen. Bring din opmærksomhed til de dele af kroppen, jeg nævner. Vær opmærksom, men koncentrer dig ikke alt for intenst. Gentag gerne kropsdelene for dig selv og bliv bevidst om hver enkelt kropsdel. Bliv opmærksom på din højre hånd. Højre tommelfinger. Pegefinger. Langefinger. Ringefinger. Lillefinger. Hele håndfladen. Bagsiden af hånden. Håndleddet. Underarm. Albuen. Overarm. Skulderen. Armhulen. Din højre talje. Højre hofte. Højre lår. Knæskallen. Underbenet. Anklen. Hælen. Fodsålen. Toppen af foden. Store tå. Anden tå. Tredje tå. Fjerde tå. Femte tå. Bliv nu opmærksom på din venstre hånd. Tommelfinger. Pegefinger. Langefinger. Ringefinger. Og lillefinger. Håndfladen. Underarm. Albuen. Overarm. Skulderen. Armhulen. Din venstre talje. Hofte. Venstre lår. Knæskal. Underben. Anklen. Hælen.
fodsålen, toppen af foden, store tåen, anden tå, tredje tå, fjerde tå, femte tå, bliv opmærksom på højre skulderblad, venstre skulderblad, højre hofte, venstre hofte, rygsøjlen, hele ryggen, toppen af hovedet, panden, højre øjenbryn, venstre øjenbryn, mellemrummet mellem øjenbrynene, højre øjenlåg, venstre øjenlåg, højre øje, venstre øje, højre øre, venstre øre, den højre kind, venstre kind, næsen, læberne, hagen, halsen, brystkassen, maven, hele det højre ben, hele det venstre ben, begge ben sammen, hele højre arm, hele venstre arm, begge arme sammen, hele ryggen, rygsøjlen, skulderbladene, hele forsiden af kroppen, maven, brystkassen, hele kroppen sammen, hele kroppen sammen, hele din krop. Du sover ikke. Du er helt stille, som du ligger her. Fald ikke i søvn. Fuldstændig opmærksomhed og bevidsthed. Ingen bevægelse. Mærk nu følelsen af tyngde i din krop. Følelsen af tyngde i hver eneste del
hele din krop. Du ligger så tungt, at du nærmest synker ned i underlaget. Følelsen af tyngde. Følelsen af tyngde. Flyt nu opmærksomheden til dit åndedræt. Mærk strømmen af luft ind og ud igennem lungerne. Du skal ikke forsøge at ændre rytmen, men bare lad din vejrtrækning ske naturligt af sig selv. Det kræver ingen indsats. Vær bevidst om dit rolige vejrtrækning. Mærk, hvordan din navle løfter sig og sænker sig ved hvert eneste åndedræt. Mærk maven, hvordan den udvider sig og sænker sig igen. Bevægelsen, der sker i synkronisering med dit åndedræt. Begynd nu at tælle dine vejrtrækninger bagfra. Fra 27 til 1. Således 27. Navlen løfter sig. 27. Navlen sænker sig. 26. Navlen løfter sig. 26. Navlen sænker sig. 25. Navlen løfter sig. 25. Navlen sænker sig. Fortsæt med at tælle for dig selv. Og hvis du laver en fejl, så gå tilbage til 27 og start igen.
Stop med at tælle. Du sover ikke. Du er vågen og er fuldt bevidst om, at du lige har talt dit åndedræt. Mærk dit åndedræt, som det bevæger sig naturligt, roligt og sker helt af sig selv. Nu begynder en visualisering, og jeg vil nævne forskellige ting. Og du skal forsøge at danne et billede i dit indre så godt du kan. Følelser, sansninger og din bevidsthed. Et bjerg. Et bjerg. Et bjerg. Et træ. Et træ. Et træ. En løve. En løve. En løve. En blomst. En blomst. En blomst. En sti i skoven. En sti i skoven. En sti i skoven. Månen. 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 Et tændt stearinlys. Et tændt stearinlys. Et tændt stearinlys. En skov. En skov. En skov. Mærk følelsen af tyngde i din krop. Følelsen af tyngde i hver eneste del af din krop. Du ligger så tungt, at du synker ned i underlaget. Du sover ikke. Du er vågen. Mærk nu følelsen af lethed i din krop. Følelsen af lethed. En fornemmelse af lethed og vægtløshed i alle dele af din krop. Kroppen føles let og svævende. Følelsen af lethed. Følelsen af lethed. Gentag nu din intention, din sankalpa igen. Jeg er rolig og afslappet og trækker vejret dybt. Giv slip på alle bestræbelser. Mærk roen i sindet. Bliv opmærksom igen på din vejrtrækning. Dit naturlige åndedræt. Og vær bevidst om hele din krop og din vejrtrækning. Du ligger helt afslappet på underlaget
trækker vejret stille og langsomt. Bring din opmærksomhed til toppen af hovedet. Og til hele kroppen, hele vejen ned til fødderne og tæerne. Mærk underlaget under dig. Måden din krop ligger på underlaget. Bliv bevidst om rummet, du ligger i. Og dine omgivelser. Lig stille i det næste lille stykke tid. Og hold dine øjne lukket. Bring nu din opmærksomhed til rummet, hvor du ligger lige nu. Til lydene omkring dig. Følelsen af luftens temperatur imod huden. Begynd langsomt at bevæge din krop. Strække kroppen langsomt. Og giv dig god tid. Når du er helt vågen, åbner du til sidst øjnene og sætter dig langsomt op. Sid et øjeblik i stilhed. Din yoga nidra er forbi. Namaste.